Ved du, hvad du laver? Jeg tror, du vil lave noget blæn. Jamen, du er også ved at skide. Jo! Jo. Hvad laver du så? Okay, det er også i orden. Du laver ikke noget? Du laver ingenting? Nej. Til Jim. Laver du stadig ingenting? Laver du ikke noget nu? Nej. Ja. Det ved jeg ikke. Skulle du ikke på fodbold? Nej. Man kigger på fuglen. Man kigger på fuglen, hva'? Ja, det er man.